Goddag og velkommen til Hotel Hedegaardens nytårsmenu anno 2016. Vi vil gerne hjælpe ind i det nye år med lidt festligheder. Vi henviser til vores 10 skridt, som I har fået med på et stykke papir, men i den her præsentation går vi lidt dybere i overvarerne i retterne. Vi starter her med vores 2 slags brød som medfølger, som skal bages af efter anvisninger. I har et italiensk stenavnsbrød, lavet med 0010 på mel samt lidt ru. I har noget hvedebrød på basis af lidt hybenpuré for fermentering og lidt biodynamisk smør. Til de kolde fiskeretter har vi vores skaldyrsalat med kongekrabbe og taskekrabbe, lidt peberkarse, tigerrejer på 2 måder, en sprød i japansk brødkrumme og en stegt med en lille smule krydderier på, thai-asparges og noget chili aioli. Vi har sort hummer med lidt skalddyrsmayonnaise, dild og lidt citron, meget og neutral. Vi har i dåserne her, vil I finde vores fanølaks med en lille smule rygeost og håndpillede rejer og cedra kaviar. Inden serveringen foreslår vi, at I lægger det sprøde ru ovenpå. Og da vi har lagt låget løs på, er det fordi, at så er der ingen, der skærer sig, når de åbner den. Vi går videre i vores sortfodsskinke, 36 måneder, ren Duroc-gris. Den er serveret med syltede løg, nogle langtidsbagte tomater, samt lidt grillet artiskok. Vores foie gras terrine, som er fremstillet af foie gras, som er lavet uden dyremishandling, udelukkende af håndfodrede ænder, og den er fra Spanien. Den er serveret med sauterne, gelé og æbledressing. Og til sidst vores lidt eksotiske tapas, det er vores pekingand med agurk og springløg i højsingssauce i sådan en lille rispandekage. Om man vil have det sammen med tapasen eller senere, eller som mellemret, har vi lavet en lille hummerbisk, kommer i jeres container, skal blot koges op. Et lille tricks, hvis jeg har en stavblender, lige blende den lidt, så bliver den luftig og cremet. Jeg anbefaler at servere den i en kaffekop. Der er lidt XO cognac med i pipetterne, som jeg synes er bedst. I stedet hvis de får lov at koge op i suppen, mister det lidt af sin smag. Så put den i lige inden serveringen, eller lad gæsten selv gøre det. Ja. Så er vi videre i menuen her. Efter de forretter og suppe har vi valgt et lille festligt indslag i form af en cleanser. Nu skal vi lige have maven og smagsløgene frisket lidt op igen. Det har vi valgt at gøre med de her læbestift, som er med kirsebærsmag til den syrlige side. Og så har vi de her små slikkepinde her, som der lige kan dekoreres og sættes ind på bordet i de her medfølgende oasis. De består af en form for gin tonic. Når man spiser dem, vil man få gin-smagen først og lidt tonic-smagen i det der indeni. Det er vigtigt at starte med læbestiften hurtigst muligt, da den hurtigt tør op, og den her skal man lige vente lidt med, fordi den skal lige stå og tø lidt op igen. Når man er til at spise cleanseren, er det jo tid til hovedret, hvis der er mere plads, og den er så på basis af karamelliseret rødfrugtspuré, det vil sige løg, artiskokker og rødbeder, let karamelliseret ud og blendet. Vi skal have lidt presset kartofler, lidt grønt. Vi skal have noget oksemørbrad, trøffelsauce og noget puffet kartoffel. I de små gryder, som medfølger til evig eje, har vi lavet noget langtidsbraseret kalv og lidt lammefjordspuré ovenpå. Med hensyn til anretning står det jo frit, men når alt er tilberedt efter forskrifterne, som det medfølger i brugsanvisning, er det let og enkelt at anrette festligt og nemt, så det er til at være sammen med dine gæster. Der er når man varmer sovsen op, skal man dog passe på i det, at det er en såkaldt glassauce, at den blot lige skal lunes, fordi ellers kan den klistre rigtig meget og brænde på i gryden. Og så er det blevet tid til lidt ost og dessert. Som I nok har set i jeres kasse, er der 2 oste. Den ene blåskærmsost fra St. Clemens med portvinssyltede nødder er lige pakket ind under låg, så den bedes fjernes lige inden servering. Det er grunden, at når den står i kassen blandet med desserterne og de andre, kan den afgive en lille smule lugt og smag. Den anden ost er en unika gammelknagsost med lidt chili-marmelade. Gammelknagsosten er faktisk ligesom en meget umoden parmesan, men smager rigtig lækker og nøddeagtig. I sølvdåserne her har vi nogle blomstersyltede bær, der er støbt i noget tahiti med vanilje med lidt knas ovenpå. Vi har en gâteau marcel med kirsebær, og medfølger i pipette her, som indeholder også noget kirsebær, som man kan vælge at spise til eller bare ved siden af. I urtepotten her har vi kokos og passion med lidt chokolademuld, og til sidst har vi vores hjemmelavede stracciatella is, som man skal huske at tage ud af fryseren lige et lille øjeblik før, ellers er den for hård.